Hej og velkommen til dagens video. Hvor har vi Lasse med? Og vi går i gang med at spille Dudes nu. Og I kan sikkert ikke høre os, fordi vi ikke har skruet nok op for lydversionen. Ja. Det ved vi ikke. Det kan også godt være, at det bliver i morgen. Men... Eller en anden dag. Ja. Men vi er blevet meget bedre til at optage, siden sidst vi alle sammen snakkede sammen. Lasse, han sagde, han ville gå ned. Men... Fortæl dem det, Lasse. Nej, det gør vi ikke. Ja, lige præcis. Vi gør det ikke. Vi går begge to ikke ned. Ja, okay. Ja, okay, der er jeg måske enig. Hvor er du, Lasse? Dog? Nej! Er du en pige? Ja. Hvorfor i alverden er du en pige? Ja, det er... Den er god, du. Ja, jeg er her. Hvor skal vi lande henne? Nå, hvor? Så hopper jeg ud. Ja, du sagde, det var her på brudbrudet. Nå. Professoren Brut for Brut. Ja. Yeah. Ja. Ja. Yeah. Men kan du så ikke lige flyve? Kan du ikke lige flyve hen til mig? Kan du ikke bare lige flyve hen til mig? Fordi at jeg er langt væk. Ja, fordi du sagde, du er det her, professor Rutbor. Jeg er her. Land igen. Ja. Jamen, jeg er lige bagved dig. Du flyver væk fra mig. Det gjorde jeg da også. Jo, jeg gjorde så. Ej, for helvede, Lasse. Du ødelægger helikopteren. Okay, vi flyver. Der er en anden kist her. Ej, den tager jeg. Ja. Tak. Lad os komme afsted. Ej. Jamen, jeg har drikket den.
Kom, vi flyver. Hey, det er mig, der styrer. Hop ud, eller jeg skyder helikopteren. Nej, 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 ikke herop, ikke herop, ikke herop. Lad... Nej, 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 nej. Er du sindssyg? Ej, det gør du bare ikke. Du dør. Helikopteren. Ja, vi ses. Så kom med. Kom så. Jeg venter. Nå, okay. Jeg gav dig en chance for at komme med. Kom nu. Okay. Ja. Nej, der... Kom så, kom så med, kom med! Okay, vi har en båd. Så har jeg den. Åh, vi har... Hop ind! Ja. Okay. Ej, hvor fanden er den? Hvor fanden er den? Der! Jeg kan ikke få fat i den. Jamen altså... Jeg kan se den. Jeg kan se den, men jeg kan ikke få fat i den. Ah, nå. Vi skal afsted. Der var den. Hvad? Vores båd? Nå så. Okay, kommer lige her tilbage under mig. Jeg flyver i helikopteren. Vent lige, jeg flyver i helikopteren, du sejler. Okay. Kom. Okay. Må jeg komme med? Må jeg komme med? Nå. Hvor fanden er du? Ej! Ej for helvede! Så! Afsted! Sejl dog for helvede, sejl! Vi har... Fuck, han er ikke meget. Okay, tag båden. Tag den ene båd. Jeg har den anden. Hvor er du, Lasse? Jeg kommer nu.
Hov, våben. Kom, afsted. Hov. Løb. Alarm er lyt. Alarmen er gået. Og så løber vi. Jeg stopper. Godt, det var dig. Vent, hvem er det her? Det her. Okay, så hende her, det er dig. Det er illusioner. Der var lige pludselig illusioner. Nå ja, okay. Løb, løb. Ja tak. Oh. Nå, den her vil jeg have. Den her vil jeg helt ærligt have. Nej, jeg vil gerne have gunnen denne gang. Okay, du får gunnen. Okay, vi ses. Jamen, nu vil jeg gerne prøve at have den her gun. Kommer du? Jeg holder. Okay, vi ses. Ah, nej. Jeg kommer, så der vej. Min båd er bare lidt langsom. Okay. Jeg er kommet for at hjælpe dig så. Men okay. Hvordan er du endt dernede? Jamen, hvor er indgang til den? Jeg er på vej ned for at hjælpe dig, mand. Hvad fanden tror du selv? Jeg har fundet dig. Nej! Farvel!